kanalen, så håber du at abonnere. Det er gratis, og det vil hjælpe os rigtig meget. Vi håber, I vil nyde videoen. Giv gerne videoen et like og tryk på klokken. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I har taget rigtig godt imod, at far reagerer, når alt det går galt. Det var afsnit 2 i min reaktionsvideoer. Jeg synes, det er meget sjovt at prøve, og når I tager så godt imod det, jamen, så synes jeg da, så lad os da lave en til. Og den her gang, lad os holde os i det tema, når alt det går galt, og lad os kalde den, når alt det går galt, del 2. Er vi klar til at se den? Jeg er i hvert fald. Okay. Hun må ikke parkere der, mester. Hvad sker? Ej, stakke piber. Stakke piber. Ej! Jeg ved ikke engang, jeg det. Åh, for satan, dat. Er der glat, mester? Det skal jeg. Ej. Den har vist tabt hjulet, den bil der. Hold da helt kæft, mand. Jeg skal ikke engang. Her er fjernsyn. Oh. Var det loftet, der så bare faldt ned sådan der? Shit, mand. Åh, vemmeligt. Og godt, der ikke kom nogen til skade. Jeg har set. Yep. Bum. Ej, helt ærligt, hvad er oddsene? Der hænger et kamera. Han rammer det. Sygt nok, mand. Hvad skal jeg? Ja. Det kan altså være farligt, så hun trapper en gang imellem. Så man skal lige huske at passe på. Hvad skal der? Nej, nej. Ej, du heller ikke vand på, hvis det er olie, det gør. Nej! For satan da. Hvis der nogensinde er brand i noget olie hjemme hos jer, aldrig nogensinde hælde vand på. Få det kvælt simpelthen med et håndklæde eller et låg eller noget andet. For det der, det er nemlig pisfarligt. Hvad skal jeg her? Ej. Jeg håber, de ikke kom til skade mere end godt her, altså hold da op. What? My dogs are really... Jeg er simpelthen gået ind i tøjet ind i et vaskeri. My dogs are really freaked out by this giant picture of Chico! Nej, ikke sjovt. Hvad er det her? Nej, nej, nej. Altså, dame, husk at trække håndbremsen. Her er der simpelthen en lille livslektie til ens børn. Det der, det kommer du simpelthen til at gøre en gang til, mester. Sådan er det. Du rører med i vandet, gør du? Nej! Røg tænderne. Hvad er det nu? Ser de ret en bule ud, eller hvad? Ah. Altså, man... Så tag den dog på værksted. Golf. Lad os ikke. Hvad kan det? Hvad kan det? Hvad gjorde det? Lad os ikke. Det kan jeg ikke se. Åh, den knaldede roden på den anden side, eller hvad fanden det er, der hænger der? Ja. Kom med skraldevognen. Ah, det er fandme... Jeg skulle sige, at det var smart, men det var næsten for smart, det der, at tage skraldespanden. Okay, parkour! Åh, skal næsten lige have igen, når han rammer. Og så en gang. Altså, man kan næsten bare mærke det allerede på det der på ham, mand.
Ja. Hvad har vi her? Nogen, der vælter på en motorcykel. Og ja, 1, 2, 3, 4. Hvad var det? 5 på den? Kage, det er jo godt. Nej, lad være. Hunden skal ikke spise kagen. Hvad sker der her? Hun glemmer simpelthen sin eget barn. Nå. Jeg var sgu hul i brættet. Ja, der kom hul i brættet en gang. Der går en lille hund og en bil. Ej, det kan jeg godt forstå, det siger. Der. Stakkes knæskaller der. Det er lige så slemt, som når man slår albuen ind i et eller andet, der kommer sådan en ordentlig jag op igennem. Det gør pisse ondt. Nå. Ja, jeg føler med dig. Så lad være at have så travlt med de trapper der. Ja. Skal det? Okay. Random. Ej, det er bare sjovt. Det der, han slår til golfkuglen, og så kommer tilbage igen. Skal jeg? Ja, så er det altså forslukket for den der mester. You s***. Er det? Ja, forstår jeg ikke. Først nu på. Først. Nej, der går ild. Gik der ild i ham, eller hvad er det, der sker? Ja. I første omgang, så er der eller gymnastik i stuen, hvis det er det, der kommer til at ske, altså. Og hvad har vi der? Det skulle da have malet på, det der. Oh, you can't make this up. Ej! Oh, you can't make this up. Shit! han er eddermame. Der er sket et eller andet sindssygt, altså. Jeg holder også en. Ja, politibilen kan jo selvfølgelig være kommet bagefter, men altså, tænk, hvis han har været i en politijagt eller et eller andet, så vrung ind igennem hegnet, og de der lænestole, der sidder der, de er sgu da. Det er da også fået en tur, så det er heldigt, at i hvert fald her, man ikke kan se, der er sket noget med nogle mennesker i hvert fald, for det kan da gå ravende galt, det der. Nå. Hvad sker der der? Det er en kage. Ej, jeg tænder det igen. Hvad er det med kage? Jeg tænder det, når jeg skal pustes lys eller spises kage. Yo, I got home drunk. Ej. Iron Man. Det så fedt ud, indtil det gik galt, mand. Der er han. Du. Ej, stark design, man. Er det? Shit, mand. Der slipper den. Det her, det vidner også bare om netop, hvor vigtigt det er at have sikkerhed rundt omkring, om det er forlystelsesparker, eller om det er tivlier, eller hvad det er. Det skal simpelthen. Og undskyld, nu sidder jeg og vifter med fingeren. Det skal simpelthen bare være i orden der, så det er et trygt og rart sted at være, fordi sådan noget der, det kan lynhurtigt gå rigtig galt. Skal det der? Du glider, gør du. Ned på. Nej! Var det et bål, hun røg ned eller sådan noget? Ja. Ej, det må være en prank. Og hvad så? Kom, skal der lige en tredje med ind i det også? Nej, det skulle der ikke. Ja, Lian. Hvad er det jo ind? Hvor beskidt? Ja, så giver du den til din mand der, så kan han lige hjælpe dig med at spule det rent en gang. Ja, det var ikke sjovt. Hvad sker der? Hvad sker der? Sige! Bum! Tag en gang til.
Jeg vil nødse. Ja. Så er der rullet godt. Lad os se. So this should be fun. Yep. Come on. Hvad er det, løbehjul eller noget? Jeg skub bare til dem, er du sindssyg, mand. That was rude. Ja, altså, jeg har i hvert fald nok lige haft min forbehold med at gå forbi sådan nogle banditter der. So it stays in between. Ja, undskyld mig. Trappeuheld. Boom! Kald den. En gang til. Og så... Oh, der er han altså luftbåren der, og... Der rammer han gulvet. Oh. Nu sker der ikke. Åh, det var tæt på. Han lå ind i en fod af vejen. Jeg kan ikke se ham. Der. Åh, det er simpelthen bare noget af ens værste mareridt. Det der, ikke også? At du kører i bil, og lige pludselig, altså så er der en eller anden idiot i mørke, eller for den sags skyld lys, der bare løber ud foran bilen sådan der, og tænker, nå, det kan jeg da godt nå. Men det kunne han så også i det her tilfælde. Hold kæft, hvor vil jeg blive forskrækket. Igen hunden og kager. Hold dem væk fra det. I came to pick you up. Come with me, I have candy. What would you say? No. You say no. What if they said they had crisp? Røg der brænden ud over. 2, 3. Let me get you first. Hey, this is... Wait. Jeg skal, jeg skal lige her. Stik hovedet, Emil. Hvad har vi der? Hvad skete der? Åh! Slap der lige. Han, når han sidder og fylder gas på en lighter, måske. Shit. Åh, stakkes kat, han har sikkert ikke kommet op igen. Og der, du vælter. Og det var det. Der sker den her. Nej. Åh, kæffe. Nå, okay, og så vil jeg putte tid bag ham. Drone, skud. Hvad kan det? Hvad kan det? Hvad oddsene for, at den rammer hende lige i året? Altså, jeg elsker selv at flyve med dronen. Jeg får desværre bare ikke gjort det så tit, som jeg har plejet. Men, men det, altså lige den der, den er jeg sgu aldrig udsat nogle mennesker for. Den der slags ulykke der. Jeg vil never. Kom on, rødhåret, kigger. Se, hvor lækker jeg er. Se, hvor lækker jeg er. Bum! Og så gik det galt. Prøv lige at se. I er så smart. Hvad er du selv om? Ja, nu har man mere brug for en ambulance end en taxa, så fortsætter det tempo der. Hvad sker der? Hvad så, er den stuk af din golfvogn, eller hvad? Vi står her, vi ser... Der røg det eneste skud. Du køber et bakkamera fra Temu. Ej! Åh, for helvede, det var sjovt til sidst der. Holder bilen bare, hvad holder den? 10 meter væk eller sådan noget, den blå der. Hvad sker der nu her? Motorcykel. Se en gang. Kører ind foran bilen. Lovandre. Hvad har vi der? Åh! Shit! Åh, hold da kæft. Nå, hvad har vi her? Den springer falsk her. Hvad ser du? Den hænger bilen. You can't park there, ja, der kan du sgu ikke parkere, mester. Nej. Skidt det der. Gik køllen i stykker og rammer ham lige i bøtten over på den anden side. Ej, det er altså også bare...
Det er den dag, du skal købe en lotto-coupon. Altså, der er sgu ikke noget at diskutere, hvis alt kan ske den dag, åbenbart. Hvad har vi der? Ja, jeg tænkte, det er jo rigtig noget, vi skal forholde os til det der slange, når vi vasker tøj, vel? Hvad fanden var det? Ja. Come on. Det var hatten. Er det hatten, eller var det en... Ej, det var en hat. Jeg troede, det var lige en toupet, der røg af, eller et eller andet. Nå, det er stadig sjovt. Ja, lad os se en gang her. Altså det her. Den kunne nok bare ikke være den kasse. Hvad har vi her? Hvad? Hvad fanden er det? Er det en grill? Hold da kæft, mand. Ja. Der er vi her. Vælter. Hvad var det? En krabbe, der lå på gulvet. Men ikke to krabber. Når der er brug for 5 minutters fred for børnene. Lad os se en gang. Det er sgu da meget godt fundet på, det der med at sidde op under... helvede. Hvad er det, du regnede vandet for din båd? You could wear your shoes and your hat, but we're not going outside. Du kan tage sko og jakke på, men vi skal ikke være udenfor. Hvad siger mester til det? Hvad siger han til det? Bum, jeg skulle ikke finde mig i. Nu er jeg fandme taget sko og jakke på, og jeg er udenfor. Også for at vide det, må jeg ikke. Så går jeg sgu da bare udenfor uden, mand. for helvede. Det er hamsterhjulet. Det er også det, vi kan kalde hverdagen lidt for sjovt. Uh-huh. Det er fandme sjovt. Nå. Lad os se en gang. Au! En motorcykel? Ja, den skulle da vælge i alt det der. Hvad har vi så der? Trampolin, det skal nok gå galt. Altså, det nåede ikke engang rigtigt at gå galt, eller hvad? Hun kom ikke engang op. Ja, lad os se engang. Der er ågen. Altså, den virker bedre, hvis man sidder på, hvis man hopper på den. Altså, nej, jeg ser babyen. Jackass! Ej, der er noget med kage igen. Ej. Så. Paddleboardet. Eller hvad fanden det hedder. Lad os se, ja. Bup! Er det havn, der ødelægger ruden? Surt. Så, op med bruden. Ned med bruden. Ej, skal jeg så passe på? Var der hul i bukserne før? Ja, det var der. Ja, meget elegant landing ellers. Nå, hvad sker der her? Du kaster med flasker. Du er en badass. Du var en badass. Hvorfor skulle du kaste med flasker? Det er mere det, jeg gerne vil vide. Der er ingen tomat, der er værd at ryge på gulvet for, det er der altså ikke. Nå, lad os engang. Er cheerleader? Hvad sker der så? Hvad skete der med det? Nå, hun røg på gulvet, stakkes pigebarn der. Se, hvad jeg kan. Jeg kan falde, kan jeg kan. Og hvad jeg kan. Hvad? Der er ved at stille noget kamera lægget op. Der skal ske noget. Dame i badedragten.
Hvor er det med mig? Og så tager vi en gang til. Nå, jeg sagde, du hænger i en tøjsnor, eller et eller andet, så går du fast på. Det kunne den altså ikke holde til, mester. Skal vi se en gang. Der skal slås med en golfbold. Og han røg ned, efter at have slået med sin golfbold. super heldig. Først skateboardet, og så lige ham selv. Nej. Yo, you okay? Hvad er det? Jamen. Altså, det er jo sådan en situation her, mange af os for eksempel, at vi godt kan forholde os til, ikke også? Man vil gerne have ordnet det der, man gerne vil have ordnet. Man finder sådan en halvfærdig løsning nogle gange på tingene. Og jo, nogle gange de her Rudolf Steiner løsninger her, det kan godt gå. Men det er et meget godt eksempel på, måske, hvor galt det kan gå med det. Hvor jeg tænker, han er ikke den første, og han er ikke den sidste, der har prøvet det der. Og jeg tænker, der er nogle af jer, der sagtens kan genkende til en situation, der i hvert fald minder lidt om den her. Jeg er sgu da heldig, at han landede, som han gjorde. På med klipperen igen. Du har kun en. Lad os se en gang. Let's go with 8:30. Yeah! Oh. Hold on right there. Ej! Get your hooks back in there. Og syg nok skills. Og jeg håber, det er en rekordforsøg, han er gang. Ingen til. Ikke for at tage noget fra dem, de er mega dygtige. Not a singing video today, Det var simpelthen en hø-trailer, der lige den knækker, mister. Det kan du ikke. Så. Yep, der var den. Det var kun lige spørgsmål et øjeblik. Sådan. Ja, hvis den skulle ned, skulle den vel ned. Ja, en gang. Igen. Dumme løsninger. Altså på et ellers sådan meget håndterbart problematik, der skal bruges et hul i loftet. Altså for helvede, find nu bare en trappetrinstige, der har den rigtige højde, sådan så du ikke skal stå i sådan situationer her. Altså det skriger bare om at sige, jeg har ikke engang ord for det, udover at tænke, hold da kæft. Prøv nu bare at finde det rigtige stykke værktøj, så skal det sgu nok gå om den. Nå, vi fortsætter. Vi ser ham lige en gang til. For satan. Hvad fanden er det? En fisker. Han tager måske sin fisk. Ja, den ligger der. Nå. Hændelig uheld. Nå, hvad skal du så, frøken? Du skal lave noget på en stol. Du skulle lave noget på en stol. Det så ellers meget smart ud. Jeg glæder mig til at se, hvad det var, hun kunne. Så, trampolin. Der er trods alt net på. Det kan jeg godt lide at se. Men hvad skal... Og lige præcis derfor er det en god idé med net på de her trampoliner her, fordi at... Altså, jeg har set trampolinvideoer. Vi har sendt en trampolin ud i haven, som børn er super glade for at bruge. Og der er det der famøse net på der. Altså, fordi jeg har godt set nogle gange, hvordan de ligesom sådan ryger af helvede til på de trampoliner der. Og så er det bare rart, der er et net i hvert fald. Det giver i hvert fald mig en tryghed, at det ikke går fuldstændig galt, men kun halvt galt nogle gange. Men ja. Altså, skal der tåses? Alt det blev svært for sådan en lille fisk. Kæft, mand. Igen. Trapper. Pas nu på.
Åh, ja. Jeg fik ikke noget. Er det? Åh, det var en bus, der kørte på tværs der. Det må da være ude at ramme et eller andet, siden de sidder fast sådan der. Kom så. Cykel. Cykel skills. Bade skills. Hvad tænker jeg? Du snurrer rundt. Du har en stor gul ting i hånden. Du går amok. Du går amok. Du vælter, mens du går amok. Hvad gør jeg, Kjell? Hvor griner han. Du skal kraftedeme ikke skyde den kugle ned i det hul her. Det vil jeg ikke finde mig i. Hvad så? Hvad så? Du står og ser det fjernsyn, lille ven. Åh, så vildtede han. Lad os se. Det er eddermame den sløjeste t-shirt-kanon, jeg nogensinde har set. Ja, det er godt. Ud af kasten. Kast dem op til publikum. Satan. Okay. Paddleboard, kano. En med dig. Er der en til? Hvad med kanoen? Vælt? Nej, det gjorde det ikke. Et slag. To slag. Tilbage, hvor du startede. Åh, hvad er oddsene for det? Ja. Havetraktor. Stejlende havetraktor. I need you to smack this plate as fast as you can. Just like smack it real fast. Det skulle have gået. Der er noget med egg. Go into that cup of water. Okay. Oh my god! Jeg tror ikke, det var meningen med det. Altså. Helt. Igen, prøv at se. Der er nogle ting, der er bare galt med det her fra starten af. Hvem fanden tænker nogensinde? Prøv at høre. Nu skal jeg stå med en vægt op på nakken, og jeg skal hoppe op på en fucking pude. En pude. Altså så. Det er bare det der gode eksempel igen med bare lige at bruge knolden. Bare lille bitte smule gang imellem og tænke. Nå, det er sgu en god idé. Jeg skal da lige have noget boxjumps op på et eller andet. Jeg finder sgu da bare en pude. Helt ærligt. Du vejer det, du vejer. Du har noget ekstra vægt på. Og hvad gør en pude? Som regel, hvis den ikke er stenhård. Den trykker sig altså noget sammen, ikke? Så, ja. Så håber vi, at han har lært noget af det til næste gang. Det er der simpelthen noget fjol. Ja, jeg vil sgu også æve mig lidt, du. Nå, næste. Pibaren løber efter en. Hvad er det? Ja, det kan jeg rigtig se, hvad. Glideudløber. Pas nu på jer selv derude. Hvad så, frøken? Har du fået skruet dig ned i stedet, du kan komme op igen? Og igen, altså, så lad der være, altså, hvis man har en vis størrelse og bevares, det har jeg da også selv, altså, men så må man sgu da også godt lige tænke, er det en god idé at prøve at presse mig ned i så lille sted, hvis det er meningen, jeg skal op igen. Ja, vi fortsætter. Kanovæltning. Og dobbelt op. Ja. Det var så alt for den her reaktionsvideo, når far reagerer, når alt det går galt, del nummer 2. Jeg tænker bare nogle gange med de her videoer, altså der er nogle mennesker, de er bare super uheldige, og der er så andre, hvorhen jeg tænker, prøv nu bare lige at bruge knolden, mester, altså at tænke sig om bare lige en ekstra gang, fordi altså, det her, det kan ikke kun være uheldigt det hele, det kan også være sådan et, jeg har ikke lige tænkt mig gevaldigt om situationen, også vi har set på i dag. Men jeg har i hvert fald nydt rigtig meget at lave den her video. Det har været skide sjovt faktisk. Men er du ny på kanalen, så håber jeg gerne, du vil trykke på abonner-knappen dernede. Det er gratis, og det vil hjælpe os rigtig meget. Og jeg håber at se jer igen i næste video. Hej hej!